Sara Amalie her. Vi går i 3. A, og vi har om fysik. Her vil vi komme ind på vores emne stød. Og vi har den 19. i 5. 2016, og klokken den er 15.21. Vi går på Randers Tekniske Skole HTX, og vi vil nu begynde. Hvad er et stød? Et stort antal begivenheder kan beskrives som kollisioner mellem to eller flere partikler. Det kan være to billardkugler, som støder sammen, eller det kan fx også være et sammenstød mellem to biler. Ordet kollision vil bruges frem for stød, men dog betyder de det samme. Ved et stød forstår vi en begivenhed, hvor to eller flere partikler kortvarigt vil vekselvirke med hinanden. Hvis vi taler om stød, så kan der også være tale om en impuls. Hvis to kugler, henholdsvis kugle 1 og kugle 2, bare for at sætte navn på, støder sammen, vil vi kunne tage og gange deres masse og deres hastighed med hinanden, og derefter lægge dem sammen. Derved vil vi få den samme værdi som før og efter vores sammenstød. Det er ved at gøre det her, så kan vi gå ind og finde, at der er en bevarelse af den her størrelse, både før og efter, og det er det, som vi vil kalde for en impuls. En impuls er altså så en masse, der betegnes med m, og en hastighed, der betegnes med v, som vi skal bruge for at kan finde vores impuls, som har betegnelsen p. Og det gør vi, som vi kan se i formlen her, som lyder på p er lige med m gange v. Men for at finde den her, for at bevise, at der er en bevarelse af impulsen, så kan vi til, ligesom før der havde vi kugle 1 og kugle 2, så vil vi nu kalde kuglerne fra A og B. Og det vi gør ved at sige, at impulsen for kugle A før sammenstødet, plus impulsen fra kugle B før sammenstødet, vil være det samme som impulsen fra kugle A efter sammenstødet, plus impulsen fra kugle B efter sammenstødet. Det vil derfor sige, at de her kræfter, de virker på hinanden, og derfor vil der være bevarelse i det her system. Centrale stød. Med et centralt stød menes der, at to genstande, som støder sammen, bevæger sig på en linje før stødet, og at de to genstande efter stødet bevæger sig på samme linje. Navnet skyldes, at hvis man får en billardkugle til at ramme en anden kugle præcis på midten, vil de to kugler bevæge sig med samme linje bagefter. Kugle A med massen MA, og som bevæger sig med hastigheden UA, og kuglen B med massen MB, som bevæger sig med hastigheden UB. Under stødet ved kugle A så påvirker kugle B med kraften F1, mens kuglen B påvirker kuglen A med kraften F2. Som man så kan se her på tegningen, så kan man se de to kugler, der støder ind i hinanden med hastighederne UA og UB, og de to masser MA og MB. Så under stødet, så rammer de hinanden, og så er der en kraft, som skubber dem fra hinanden igen, altså F1 og F2. Og så efter stødet, så vil de så have de hastigheder UA og UB, som man kan se hernede. Og her så kan man så se den positive retning. Bilag til det her eksamensspørgsmål var et billede af en Newtons vugge, hvor vi skulle gå ind og forklare, hvordan en Newtons vugge egentlig virker, og hvad princip det er, den ønsker at eftervise. En Newtons vugge består af 6 kugler, som hænger på et metalstativ, som lige knap rører hinanden. Hvor til det så er meningen, at man skal tage en af de ydre kugler og løfte op, og derefter slippe den, så den bevæger sig tilbage ind imod de andre kugler, hvorved de så skal så vil kuglerne med samme hastighed støde hinanden, og det ved, når vi når kuglen, der er ude i den modsatte ende, som vi kan se, hvis vi starter med at løfte op i den her, så bevæger vi sig igennem alle kuglerne og når til den sidste, hvorved den så vil svinge op, og derefter vil ramme tilbage med samme hastighed, som den modtog et stød til de andre kugler, og derved så vil de blive ved med hele tiden at bevæge sig, hele tiden ramme hinanden. Det er ud fra den her Newtons vugge, at man har bevist princippet for impuls. Bevist princippet for impuls ved at lade kuglerne kollidere med hinanden, og derefter lade den kollidere med den næste og kollidere med den næste, som så vil gå ind og vise
gå ind og vise, hvad det viser impuls, at det vil vise således, at de vil have samme hastighed hele vejen igennem. Uelastiske stød. Stød kan opdeles i flere forskellige typer. Elastiske stød, fuldstændig elastiske stød, og alle andre, der hverken er elastiske eller fuldstændig elastiske. I alle typer stød vil impulsen være bevaret, dog bestemmer hvilken type stød det er, hvilket omfang den kinetiske energi vil være, om den vil være bevaret. Fuldstændig uelastisk stød er, hvor de to genstande hænger sammen efter stødet og vil bevæge sig med en fælles hastighed. Fælles hastigheden for de fuldstændig elastiske stød kan findes efter stødet, hvis vi kender henholdsvis massen og hastigheden efter stødet. Ligesom der var det fuldstændig uelastiske stød, er der også det fuldstændig elastiske stød. Det elastiske stød er, hvor der vil være en bevægelse af den kinetiske energi, hvorved de to partikler her vil støde sammen. Men den kinetiske energi vil ikke blive omdannet til varme, eller blive omdannet til noget som helst andet. Ved det elastiske stød vil det sige, at de to partikler, eller to genstande, vil støde sammen, og derefter vil de bevæge sig ud i samme retning som før stødet, som da de havde den retning, de havde, da de bevægede sig indad imod hinanden. I forhold til det uelastiske stød, hvor de vil følges ad, så vil de det elastiske stød fortsætte i hver sin retning og skille sig ad igen. Newtons anden lov. For at finde impulsen, så bruger man også Newtons anden lov, som lyder, at den resulterende kraft er lige med ændringen i et legemes impuls. Når man bruger Newtons anden lov, så bruger man den her lov for hver af partiklerne i det her tidsrum, delta t, som stødet var. Så får man altså, at Fe1 er lige med massen af kuld B gange accelerationen af kuld B. Og F2 er så lige med massen gange accelerationen af kuld A. Det kan så omskrives, så vi ikke behøver at kende accelerationen, og så samles det. Og så ved at bruge lidt matematik, så kan man fjerne delta t. Og så får man formlen, og så omrokerer man formlen, og så ender man ud med den her formel hernede, så man kan se, hvor impulsen. Vi kender tidligere fra, at impulsen af P er lige med m gange v. Så derfor så kan man se, at vi har impulsen for kulde A, og impulsen for kulde B før stød, og impulsen for kulde A efter stødet, og impulsen for kulde B efter stødet. Så vi ved altså, at der er en størrelse, som bliver bevaret, og den her størrelse, den bliver så kaldt for impuls, og det er så pi. Det som vi kan se ved, hvad der er forskel på før stødet og efter stødet, det er, at før stødet, der kalder man hastigheden for v, og efter stødet, der har vi lært, at man kalder hastigheden for u. Som vi tidligere fik at vide, så er formlen for impuls. P er lige med m gange v, og impuls er et system, der bevarer energi, og som ikke lader sig påvirke af kræfter udefra. Så hvad var stød? Stød var to partikler, som vi stød sammen og kolliderer med hinanden. Og et sammenstød og en kollision betyder egentlig det samme, det er bare to forskellige ord. Når man snakker om stød, så vil man også kunne finde impulser. Og impuls var den samlede energi, som der vil være i et stød, som vi findes ved m gange v, altså vi findes ved massen gange hastigheden. Og hvis man havde et ordentligt impulsstød, så ville impulsen før og impulsen efter være lige med hinanden. Hvis man havde et centralt stød, vil det sige, at man ramte massemidtpunktet på begge kugler. Vi tager for eksempel 2 billardkugler. Ved massestødet rammer præcis samme sted, og vi derefter bevæger sig væk fra hinanden en gang til. Vores bilag var Newtons vugge,
hvorved man beviser princippet for impuls. Ved at lade kuglerne kollidere med hinanden, og derefter ser vi, hvordan at de bevæger sig ind i samme retning bagefter igen. Ved det uelastiske stød, det vil sige der, at når kuglerne har ramt hinanden, og derefter vil hænge sammen, så vil man kunne finde en hastighed ved at tage farten efter, som betegnes med U. Som tager hastigheden U. Ved det elastiske stød vil de egentlig være nogenlunde samme princip som det forrige stød, bortset fra her, der vil kuglerne bevæge sig tilbage i den retning, hvor de kom fra. Og man vil bruge Newtons anden lov, som lyder på: en resulterende kraft er lige ændringen i et legemes impuls. Hvor vi går ind og tage formlen, der lyder på F1 er lige med massen for kugle 1, eller masse B, gange acceleration for kugle B, som så vil være lige med F2, som så vil være lige med massen gange acceleration for kugle A. Og den form vil vi så gå ind og lave om i, og bruge noget matematik, så vi fjerner vores delta t, som der kommer frem i løbet af formlen, hvorved vi så vil få en formel, der lyder på massen gange hastigheden er lige med massen gange hastigheden, som så vil være lige med massen gange hastigheden før, og massen gange hastigheden efter, som vi så vil kunne sammenligne med vores formel for impuls, som lyder på det samme, som lyder på massen gange hastigheden. Så Amalie takker af.